Efter påskesamtaler i Vesterbølle Kirke er vi nu taget til Aulum Kirke. Indenfor sidder sognepræsten og venter til nye samtaler i præstens værksted. Men inden, lad os da lige kigge os lidt omkring i Aulum Kirke. Så er vi kommet indenfor i Aulum Kirke. Velkommen til præstens værksted. Og tak fordi vi må besøge dig, Leif Mortensen. Det har været påske, og nu er det så blevet dagene derefter. Hvilken prædiketekst møder vi i kirken på søndag? På søndag møder vi prædiketeksten fra Johannes Evangeliets 21. kapitel, der handler om Peter, der møder Jesus. Lad os lige prøve at høre den i sin helhed. Da de havde spist, siger Jesus til Simon Peter, Simon Johannes' søn, elsker du mig mere end de andre? Han svarede, ja herre, du ved, at jeg har dig kær. Jesus sagde til ham, vogt mine lam. Igen for anden gang sagde han til ham, Simon Johannes' søn, elsker du mig? Han svarede, ja herre, du ved, at jeg har dig kær. Jesus sagde til ham, vær hyrde for mine får. Jesus sagde til ham for tredje gang, Simon, Johannes' søn, har du mig kær? Peter blev bedrøvet, fordi han tredje gang spurgte ham, har du mig kær? Og han svarede ham, herre, du ved alt, du ved, at jeg har dig kær. Jesus sagde til ham, vogt mine får. Sandelig, sandelig siger jeg dig, du har... Da du var ung, bandt du selv op om dig og gik, hvorhen du ville. Men når du bliver gammel, skal du strække dine arme ud, og en anden skal binde op om dig og føre dig hen, hvor du ikke vil. Med de ord betegnede han den død, Peter skulle herliggøre Gud med. Og da han havde sagt det, sagde han til ham, følg mig. Der er vel også en hel del påskeevangelium i den her tekst. Og der tænker jeg så på, at Peter får et spørgsmål tre gange. Ja, det er det jo i høj grad. Altså, der er jo flere påskeaspekter i den. Det er jo et af eksemplerne på, at den opstandne møder sine disciple. Men som du nævner, det med de tre gange, det kan vel ikke andet end have fået Peter til at tænke på de tre gange, han fornægtede Jesus. Og nu får han så tre gange spørgsmålet, om han elsker Jesus. Og det der med, at han har fornægtet Jesus, det har vi jo også på fornemmelsen, at det gik han og tumlede en hel del med, gemmer sig lidt væk, og ved ikke rigtigt, hvordan han... Ja, han er galt på sig selv, tror jeg da. Der er ingen tvivl om, at det her påskedøgn, det var en barsk oplevelse for Peter. Han opdagede vel sider ved sig selv, som han ikke var klar over, han havde. Og sådan kan det jo under tiden gå med os mennesker. Det var jo begyndt så stort og så flot med, at Peter havde lagt båden til land og var fuldt Jesus. Og flere gange har Peter jo sagt både på egne vegne og på andres vegne, at disciplerne dem kunne Jesus regne med, og om ikke andre, så kunne de regne med Peter i hvert fald. Og så er det jo Peter kommer ud fra det store derud med, at han netop fornægter Jesus. Så meget, som vi har læst om det. Og Peter er jo sådan set en speciel person, for han er den ældste i apostelskaren. Og han er vel også den, vi næsten synes, der ligner os mest. Ja, der er jo mange ting ved Peters liv, hvor man kan spejle sig selv. Det med at få sagt større ord, end man kan stå inde for. Det med at opdage, at man ikke er så fast, som man måske selv troede, man var. Peter kommer jo virkelig ud for et nederlag, som sætter spor i hans liv.
Det var synligt for de andre, og det har givetvis været meget mærkbart for ham selv. Og I læser jo der også om, at han græder over sig selv. Evangeliet i det er jo så, at den Peter, som netop får de knups, også er den Peter, der rejser sig igen. Og jeg tolker det jo på den måde, at Peter gennem bekendelsen og erkendelsen og bekendelsen og tilgivelsen får en ny start i tilværelsen. Det han så får at vide af Jesus, det er jo, at du skal vogte mine får og være hyrde for dem. Men han får ikke at vide, hvordan han skal gøre det. Nej, det gør han ikke. Han får at vide og får opgaven og vogter fårene. Og det er jo en vældig tillidserklæring, Jesus viser ham der, i det, at han tør bruge ham netop med den mislykkethed, som jo ligger bag, og den kommen til kort, som Peter jo har vist, så tør Jesus alligevel bruge ham og tage ham i sin tjeneste. Og det er det også et vældigt evangelium i for os, der jo kan opleve det samme som Peter. Men han får ikke nogen køreplan for, hvad han skal gøre for så vidt. Han får at vide, at han skal vogte forerne. Det vil sige, at han skal være en disciple, der følger Jesus og leder andre til Jesus. Han skal være kirke i mission. Og det skal han så være med det, han er, og med den bagage, han har med sig. Han er hyrden blandt apostelskaren, han er klippen, han er ham, der har nøglemagten. Men hvordan kan vi så bruge det her i år 2012? For det er jo mange år siden, vi har den her historie. Ja, det er det. Men det grundlæggende i Peters liv og historie er jo det grundlæggende til enhver tid, at Guds rige udbredes af syndere, der har fundet syndernes forladelse. At vi skal tjene med det, vi selv har erfaret af både nederlag og oprejsning i Jesu nåde. Så det grundlæggende i enhver tids kirkelig mission er jo det, som også Peter praktiserede. Så kan man sige, trods fald og trods fornægtelser, så er der altså muligheder netop gennem tilgivelsen. Ja, og det er det grundlæggende, som man kan se i Peters liv, at trods sin mislykkethed, så kunne han alligevel bruges. Og det er jo også vigtigt til vores selvbillede at have det med os, at kristne er ikke fejlfrie, kirken er ikke fejlfri, men den tages i brug af en stor herre, og det er det afgørende. Vi har vist en film her i påsken i vores tv-programmer, hvor man blandt andet ser, at apostlene sidder nedtrykte i huset og ved ikke rigtig, hvordan de skal takle det her med, at Jesus er blevet korsfæstet. Nu begynder de at forstå lidt af det, han har sagt, at om en tid er jeg ikke mere. Og så kommer kvinderne hjem påskemorgen og siger, han er ikke ude ved graven. Og i filmen, der ser man Peter springe op og drøne ud til graven, og han er den første, der stormer ind. Der bliver han pludselig lederen igen, synes jeg, når jeg ser filmen. Og det er vel det, vi tit ser, at når man får en tillidserklæring, så vokser man. Ja. Det er jo sådan, at det, der ikke knækker os, det rejser os og ruster os. Og påskedommen var jo for disciplerne en voldsom omgang. Det var jo ikke let for dem at tro opstandelsen, og ikke let for dem at skulle fremad uden Jesus. Men et af de stærke vidnesbyrd om, at Jesus er opstået, er jo også, at de ved at møde ham får nyt mod og får ny engagement og glæde ved deres arbejde. Og det, de oplever, det er jo så, at nu skal de ud, som du siger, og være mennesker i mission. Og det kostede dem jo næsten alle sammen livet. Ja, det gjorde det jo. Om Peter hedder det jo i traditionen i hvert fald, at han blev korsfæstet, han blev martyr, og det er jo sådan set også det, Jesus hentyder til i det sidste af teksten i dag, at det ville komme til at koste ham livet, og det kom det jo ifølge traditionen også til. Det siges jo også, at Peter ville korsfæstes med hovedet ned, og han mente ikke sig selv værdig til at blive korsfæstet på samme måde som mesteren Jesus blev det.
Leif Mortensen, og mig bruger du apostlen og især Peter for eksempel i din konfirmandundervisning? Det er væsentligt for mig at bruge de bibelske personer til at illustrere vigtige pointer i kristenlivet. Og derfor så bruger jeg en del det at tage bibelske personer frem, som kan belyse en vigtig pointe i troens liv. Og der er Peter et helt oplagt eksempel. Der er mange, der føler som en Peter sig selv mislykket og uværdig, eller man har så mange ting i sin bagage. Og der er Peter et eksempel på, hvordan man kan få begyndt på ny. Og det er jo også kristendommens centrum og kerne, at der findes et sted, hvor vi kan starte forfra. Og Peter bliver bygget op som en knust mand. Jeg tænker så tit på, da jeg for mange år siden var landmand, når vi skulle reparere markveje, så brugte vi knuste skærver. Og det var nemlig godt vejmateriale. Og sådan er beretningen om Peter et eksempel på, at der kan komme noget stort og stærkt ud af det, der bliver knust, når det kommer i Guds hånd. Og Jesus udvælger jo så sine disciple. Vi synes måske, det er lidt tilfældigt, men når man så siger videre, at det var jo ganske almindelige folk, men han kunne se mulighederne i dem. Ja. Det var fiskerne på stranden, og det var dem, der næsten bare gik på vejen, som han kunne sige, følg mig. Ja. Og det er jo netop det typiske ved disciplene, at de var jo ikke noget i sig selv, men de var noget i kraft af den besked, de var undervejs med. Det, der gjorde disciplene store, var jo ikke deres egen kvalifikationer. De lignede jo mest en flok dumpekandidater, men de havde en vigtig besked og en stor herre at tjene. Og det var det afgørende. Jeg har et enkelt ord to er det jo sådan set fra prædiketeksten, nemlig følg mig. Det er noget af det sidste, der står i prædiketeksten. Det er vel et par svære ord i dag. Vi må vel sige, i de her måneder næsten, lever folkekirken jo i en krise, for vi ved ikke rigtigt, hvor er vi henne. Kan det ikke være svært som menig mand også at sige, hvad vej skal jeg gå? Jo. Følg mig. Er det rigtige, vi er inde på? Det må vi jo gang på gang spørge hinanden efter. Ja. Jo, det er jo på mange måder et svært par ord. Følg mig. Man kan jo for eksempel spørge, hvordan følger man en mand, der levede for et par tusind år siden? Men jeg tænker selv på det på den måde, at når det gælder det personlige kristenliv, at følge Jesus er at dele livets øjeblikke med ham. Sådan forekommer det mig, at man kan sige det. Men det er også rigtigt som kirke, spørgsmål om, hvor går vejen i de mange spørgsmål og mange meget presserende ting. Det er jo ikke enkelt. Og vi har jo ikke fået nogen drejebog, der sådan i detaljer siger, der går vejen. Men vi har fået nogle hovedlinjer at gå efter. Og så er det overladt til vores egen tanke og beslutning og eftertænksomhed også at finde vejen. Men det, der så jo er det afgørende, det er, at vi har vores fodfæste i den bibelske åbenbaring. Og der finder linjerne for den vej, vi skal gå. Så det er stadigvæk værd at kæmpe trods alt for en folkekirke? Det er stadigvæk værd at kæmpe for en kirke, ja. Og Jesus siger også selv om sin kirke, at den dør ikke. Det kan godt være former og indretninger ændrer sig, som årene går, og tiden skrider frem. Men Jesu kirke, forstået som menneske, der tror ham og tilbeder ham og ønsker at tjene ham, den vil stå ind til han selv kommer tilbage igen. Med disse ord siger vi tak til Leif Mortensen. Tak for samtalen her om Peter. Vi er tilbage med en ny samtale her i Aulum Kirke i præstens værksted i næste uge. Der sætter vi fokus på den gode hyrde.